Velkommen til. I dag bliver YouTuber ind i Fortnite og skal have flere millioner subscribers. Vi skal lave videoer, livestream, opgradere vores setup og meget mere nu, så husk at smide i hele videoen, så du ikke går glip af noget som helst. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til items, som det der sætter enormt stor pris på. Og du kan som altid finde et helt eget super fedt koden til merch på koden.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Okay, så nu skal vi altså ind og blive YouTuber i Fortnite. Lad os se i gang. Gå ud her, så skal vi altså... Ja, det er sted her. Nice, altså. Ja, vores hus lige nu. Og så hvis vi går herover til, så kan vi købe sådan en dropper for... Ja, ingen penge. Okay, nice. Hvad er det så? Så får vi penge der. Og det er altså... Jeg likes det der. Okay, sindssygt. Og hvis ikke du har gjort det, så husk lige at like videoen. Det kunne være mega fedt. Og så kan vi altså... Jeg står her. Så får vi pengene. Så kan vi købe en ny dropper, fordi I kan se ud i venstre side. Her har vi altså $20. Og så har vi 0 subs, 0 videoer, 0 views. Så... Jeg har startet helt fra starten af. Så nu har vi altså 2 dropper. Så laver vi lidt flere penge. Så nu kommer der endnu flere likes. Så nu har vi allerede... Hold op, det går meget hurtigt nu. Så tager vi de penge. Og så vil vi købe en computer, ser det ud til. Yep. Så har vi altså en computer nu. Og derover kan vi opgradere vores setup. Det får vi helt klart brug for senere. Vi køber lidt mere. Og der skal vi så have 1175 subs for at købe en til dropper. Men herover kan vi købe et guldtæppe for 525 subs. Ja, okay. Men wifi, det skal vi opgradere for $700. Så lad os lige få betjent det. Og vi mangler altså kun $200 nu. Og imens vi gør det, så lad os lige prøve at gå ind til computeren her. Kan vi bruge PC'en, og så kan vi så vælge at optage eller gå live. Så hvis vi prøver at trykke optage, så sidder vi og optager nu. Og så kan det gå hurtigt, hvis vi opgraderer vores PC. Så nu har altså fået optaget. Så skal vi lige redigere, fordi det skal man altså også gøre. Det tager også noget tid. Så editor skal man hyre for. Det går hurtigere. Så skal vi uploade det. Og det er hvor wifi det kommer ind i spillet. Fordi med bedre net, så kan man uploade det endnu hurtigere. Og sådan der. Så skal vi lige optage igen, eller hvad? Yes. Jeg kan lige så godt lave 2 videoer. Nu er vi i gang. Så har vi redigeret videoen. Så skal bare lige uploades. Når vi så har gjort det, så kan vi lige gå af igen. Sådan der. Okay, nice. Det var altså PC'en. Så har vi her claim reward. Så kan vi altså få nogle gaver jo længere, siden man er herinde. Okay, nice. Hold op, nu har vi fået endnu flere penge. Og vi har faktisk også 430 subs, som man kan se ud venstre side. Og det går altså hele tiden op. Lad os lige få købt noget wifi. Så vi har bedre net. Vi har faktisk flere penge endnu. Så vi kan godt lige købe noget endnu bedre net. Og vi har 650 subs nu. Så kan vi købe det her guldtæppe her. Eller guld og guldtæppe. Det er ikke helt, hvor meget der var over det. Og herover kan vi simpelthen slå, så får vi også penge og subs. Okay, sindssygt. Men hvis du ikke har gjort det, så husk lige at abonnere på kanalen. Uden at trykke subscribe. Det kunne være mega fedt. Det går dog ikke super hurtigt herovre. Lad os bare gå tilbage igen. Nu kan vi meget snart købe en ekstra dropper. Den er altså kun 100 subs nu. Så tror jeg lige, vi skal have noget. Jeg ser, vi kan opgradere noget derovre. Og væk. Det vil vi gerne have. Så har vi væk over det hele. Næsten. I hvert fald det her stykke her. Vi har $1400. Så køber vi den her. Og køb Windows. Kan vi også gøre. Så har vi altså vinduer her. Okay, et vlogging-kamera. Så skal vi altså op og give 1755. Lad os få købt den der dropper nu. Så har vi altså 3 af dem. 16.000 for næste dropper. Der går altså lige noget tid. Jeg tror lige bare, vi skal have noget. Jeg prøver at stream nu. Hvis vi trykker brug, trykker stream, så vil vi gå live. Men så står vi altså, jeg streamer nu. Jeg er faktisk også live på YouTube gang imellem. Så det er altså perfekt det her. Vi er allerede kommet op på 2.000 subs nu, kan jeg se. Og vi skal altså prøve at se, hvor langt vi er kommet i det her spil her. Indtil videre går det meget godt, vil jeg sige. Nu kommer der også donationer. Lad os prøve at trykke en stream. Det er bare den stream. Tak for den gang. 3.000. Så er vi altså $5.000. Og hvad skal vi så købe her? Et træ. Kan vi da godt købe. Har vi da lidt udenfor. Og hvad er det her? Kan vi så zipline? Så kan man simpelthen købe dyr. Ja. Jeg tror, vi venter lidt med, fordi vi skal altså sørge for at få optaget nogle videoer. Lad os lige få optaget en, så de får den redigeret nu. Og ude i venstre side kan man se, hvor mange videoer vi har lavet. Så er vi altså op på 2 videoer, og vi har 23.000 visninger. Så det er altså den tredje video. Okay, $8.000. Lad os prøve at gå hen og kigge derover i PC-shoppen. Jeg fik lige købt noget. Jeg tror, det var her, jeg gik over. Men så har vi $7.000. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde noget herovre. Og vi har så opgraderet det setup her. Så vi har altså nogle forskellige PC'er her. Den der koster 15.000. Den koster 1.250. Lad os prøve at købe den. Så har vi den lidt bedre computer nu. Og stol, der kunne vi godt bruge. Jeg ved ikke. Måske den der. Så har vi den noget andet end den skammel, der sidder på. Sådan der. Og bord, det kunne vi også godt bruge. De ser lidt dyr ud. Yep. $2.000.000. Det bliver ikke den, vi starter med. Den der, den koster 700. Så er vi ind til 1.000. Den kan vi godt købe. Og den her, den koster 38.000. Jeg tror, vi tager den her. I stedet for de der papkasse nu, så får vi altså lige det andet bord ind. Det er allerede sindssygt meget. Og skærm, der kunne vi også godt købe. Den der måske. Eller, den der har vi råd til. Lad os købe den.
Nice. Og så er altså musmåler og mus her. Mikrofoner også. Så lad os lige tage tilbage, for så kan vi lige få opgraderet vores setup her. Vi skal dog lige hen og hente nogle penge. Lad os se. 7.000. Nice. Vi har altså også 8.000 subscribers næsten. Jeg tror lige, vi opgraderer wifi'et. Det er en meget god idé. Så har vi lidt hurtigere net nu. Vi kommer på det igen. Det vil jeg meget gerne. Så tager vi lige de der penge der, og skal altså lige over i PC-shoppen en til gang. Og hej igen. Så skal vi se på musmåler. Ned til 12.000. Jeg tror, vi vender lidt med. Mikrofon til 13.000. Der vil heller ikke råd til. Men en ny mus, det kunne vi da godt købe. Så jeg skal købe den der. Super. Og tastatur, hvad har vi så herovre? Der har vi også lidt forskelligt. Der til 3.000. Der har vi næsten råd til. Men lad os tage tilbage igen. Der er en selvkørende bil. Der er $4.000 nu. Lad os lige prøve at se det nye setup her. Vi så trykker brug, og så prøver jeg at optage en video. Så går det altså, jeg når hurtigt nu. Så lad os lige få lavet et par videoer, sådan så vi kan få endnu flere subscribers. Hvis I godt kunne tænke at se flere videoer som den her, så husk at give videoen et kæmpe stor like. Fordi der er altså virkelig mange sjove maps, og hvis I har idéer til, hvilke maps jeg skal prøve, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Det kunne være meget sjovt at se. Vi har faktisk også rundet 10.000 subs nu, altså på 11.000. Så det hjælper altså at optage nogle videoer. Jeg tænker lige, at vi skal op på 10 videoer. Det kan vi altså godt lige gøre. Så bare lige 2 videoer mere, så er jeg på 9 videoer nu. Så må jeg bare lige den sidste video. I får den redigeret. Nice, så skal den bare uploades. Sådan der. Så er altså, jeg lavet 10 videoer nu. Hvad så hvis vi prøver at livestream lidt? Hvordan går det så? Får vi 10 subs? 11 subs? Og 14. Jeg skal hej. 18 subs. Og donationen. Og et lille kort stream i dag med den. Jeg har spadet ingenting. Så kan vi endstream. Så lige hen og samle de her penge op. Så er altså 19.000 nu. Så køber vi en til dropper. Så vi får endnu flere penge. Så det er 65.000. Der kommer et guld like der. Og så en gang. Det ser altså sindssygt fedt ud. What? Den faldt sådan ved siden af. Men jeg tænker, at vi skal opgradere vores net en til gang. Det kan vi altså godt gøre. Hvis vi tager de her penge der, så må vi bare lige hvad? $1.500, så har vi råd til det. Det har vi sådan der. Super. Men når jeg opgraderer det, så har vi lidt hurtigere net nu. Og sådan et der vlog-kamera, det kan vi da også købe. Hvis de får taget nogle penge, køb det. Så har vi et kamera der. Så vi bruger kameraet, så kan vi gå rundt og vlogge lidt. Så ja, vi laver en setup-tur. Vi optager os selv. Så her er mit setup. Og herovre, der har jeg mit her meget smukke. Hej, jeg kommer til at gå på. Ellers så var det videoen, der blev færdig. Live studio. Så har vi altså en video her. Der er sådan et studie på de danske nette. Så får vi subscribers og donationer. Nice. Men ja, vloggen den blev uploadet. Det var en setup-tur. Noget kunne optage. Jeg satte op også det der meget pæne møbel derovre. Papkasse og en plant. Stå på nogle flere penge. Og jeg synes altså, vi skal opgradere det der. Hvor det ser sådan der ud. Hjælp noget på det. Okay, en pool for 13.000 subs. Det kan vi godt købe. Så har vi en pool her. Og splashdown. Så kan vi hygge rundt her og op igen. Jeg ser ikke ud til, at der er andet, vi kan købe for subscribers lige nu. Så jeg tænker lige, at vi optager en til video, fordi vi kan. Fordi jo flere videoer man laver, jo flere subscribers får man. Så det var en til video. Og nu er vi faktisk startet op på 50.000 subscribers. Altså ikke så lang tid til, at vi rammer det. Lad os se. 3, 2, 1. Om det er 50.000 subscribers. Det er sindssygt nok. Nu går det bare lige meget hurtigere herinde. Ja, i virkeligheden. Men $45.000 på en bunker. Lad os prøve at se, hvad det kan. Der er sådan en kælder hernede. Op på det bunker. Ja, tak. Og så kan vi købe en diamond machine. Ja, det skal vi også bruge på et tidspunkt. Okay, aktiver portalen. $1.000.000. Der går noget tid til, men den er guld. Det passer perfekt. Og der har vi en vault der. Der skal vi altså bruge 50 diamanter. Og jeg har rundet 100.000 subscribers. Det er lige sket. Det er sindssygt. Og lige $38.000. Og det er det nettet her. Vi gør en til gang. Lad os lige prøve at gå ned igen. Okay, der er en hacker, der sidder der. Okay, hvad kan man så gøre med ham, hvis man hyrer ham? Ekstra subs. Jeg ved ikke helt. Der er ikke andre spillere. Gå tilbage igen. Jeg tror bare, han får til at hygge sig der. En garage. Den har jeg ikke fået købt. Der er nu i hvert fald. Så har vi lige en smartphone. Det er meget fedt af. Godt nok en gammel en, men lad os tage den op. Så har vi en smartphone med os. Hvad kan vi så med den? Selfie. Der fik vi 167 subs. Og der trykker så forvalg så. Jeg subscribers. Okay. Altså, det er ret fedt lavet. Vi prøver at hyre en editor, sådan så vi kan uploade lidt hurtigere. Så nu har vi fået en editor på, der redigerer vores videoer. Vi har en bil for $7.000. Og hvad har vi herovre? Noget sikkerhed. Og noget kamera og sådan noget. Smartphone for 7.000 subs. Kan vi også godt. Så har vi den der. Så er det en til vloggen nu. Bare fra vores telefon af. Så vi give en ny house-tour. Der er en editor der. Til jeg. Hallo. Så har vi herovre. Og vloggen starter slut. Tak fordi du så med. Det var den video. Så lige i vores live-studie her. Og så lige danse lidt. Vi spændte en vigtig, skal lidt rundt. Bare ved ellers sådan en vibing der. Ja, den kunne jeg godt lide. Der er vi en til. Løft en pokal på en strand lige nu. Den her passer også meget godt. Vi går lidt tilbage. Jeg tænker, det var fint. Nu har vi altså $5.000, så kan vi hente herovre. Hold op, 90.000. Nej, så køber vi altså en til dropper. Sådan så det går endnu hurtigere med de der penge der. Vi kan også købe en selfie-stick.
nice. Hvad har vi herover? 100.000 subs. Sure, kan vi da godt købe. Så har vi sådan en der play button. Og sådan en har jeg desværre ikke endnu, fordi den første man får altså ved 100.000 subs. Så hvis det er, så gå ned og abonnere og subscribe til kanalen. Jeg kunne få sådan en der i virkeligheden. Det kunne være sindssygt fedt. Lad os lige få købt en bil en gang. Få sådan noget sikkerhed. Hvad smager godt? What? Hvorfor kan jeg købe det? Okay, sådan der. Så har vi altså et kamera der. Eller et sikkerhedssystem. Og kamera, det får vi også købt nu. Så har vi altså et kamera der. Så kan man se de andre, hvilke er ret lovligt sat op, hvis det var rigtigt. Men lad os lige gå tilbage igen. Hold op, 100.000 dollars. Det går bare stærkt nu. Og det er wifi'et. Jeg kan gøre en til gang. Og det er det der. Det vil jeg også meget gerne. Det var faktisk bedre lige det før, men 135.000. Det kan godt købe. Okay, det der, det hjælper til gengæld på det. Det ser kanon fedt ud. Og vi får vi så, hvis vi slår på den her. Det er stadig en sub og en dollar. Man kan slå, eller hvad? Altså ikke super meget. Og vi rammer snart 1 million subscribers nu. Så kan vi altså få endnu mere her. Der har vi ramt 1 million nu. Så skal vi lige have den der. Får vi en Jakula-en. Ser meget cool ud. Så har vi en til det der. Så er altså 2 liters på. Og vi burde næsten gå ind og optage nogle videoer. Hvad de ender, vi har fået på nu. Lige få købt et pro-kamera. Sådan der. Så har vi en laserdrop. Så der er laser i døren. Så andre kan komme ind. Og den der kan vi også lige få opgraderet. Hvis vi så åbner og kigger, hvad sker der så? Så kan man tage bomben og sådan noget. Nu har jeg en jetpack. Så hvis jeg går ud en gang. Sådan der, så kan man flyve rundt. Og faktisk også et sted derovre, hvor man kan købe sådan nogle superbiler. Så kan vi lige prøve at se, hvad de koster. Så skal jeg helt klart have den her i guld her. Koster altså 9 millioner dollars. Jeg kan altså ikke lige have nu, i får den. Så kan vi åbne garagen. Nice. Vi opgraderer det og opgraderer det igen. Så får vi altså en ny item for hver gang. Det er ret cool. Og lad os bare tage den ned igen. Sådan der. Og inden vi lige sætter center, jeg optager nogle flere videoer. Hvis vi går ned her, så kan vi købe den der 50.000. Ja, indtil 115. Så har vi altså 3 stykker nu. En teleporter. Og hver år tager vi hen, vil sige. Jeg tager den. Men så kan man selv vælge, hvor man vil hen. Men det er ret godt lavet. Og vi har faktisk 185 diamanter nu, kan jeg se. Så vi kan åbne den her vault her. Lad os se. Der var en kæmpe eksplosion, og det er altså ligesom et merch her. Så hop ind på kogendipos.dk og tjek det ud. Og så den næste vault, den koster altså 250 diamanter. Så der mangler vi lige en lille smule. Og hvad sker der, hvis vi trykker her, og så siger ekstra subs? Okay, 36.000 nye subs. Lad os lige gå op og optage nogle videoer. Vi får nogle flere penge. Og det er wifi'et. Vi skal altså prøve at optage en video nu, og se hvor hurtigt det går. Og jeg burde nok også gå hen og købe en bedre computer, fordi nu er altså mange flere penge. Og redigering, det går også hurtigere. Det er altså fedt nok. Og wifi'et, det er også markant hurtigere. Lad os lige få lavet lidt flere videoer, så skal vi altså hen og opgradere setup'et en til gang. Med 20 videoer nu. Og vi har 8 millioner subs. 9 millioner snart. Kun 20 videoer. Det tror jeg er en ny rekord. Det er sindssygt hurtigt klaret. Og så lige den sidste video her. Nice. Og så lige få streamet lidt, fordi det er der også brug for. Og så rammer vi altså 10 millioner subscribers på streamen her. Let's go. 10 millioner subs. Ikke dårligt. Vi får altså også sådan 1000 subs nu. Hvor i starten, der var det de der 19 subs der. Og det vil sige, at nu der kan vi få endnu flere ting. Så lad os lige komme rundt og få opgradet alt muligt. Hold op, 700.000 dollars. Køb en boomerang. Okay, spændende. Og hvad har vi ellers herovre? Vi kan få en til dem der. Så har vi altså den der diamond der. Og så næste er ved 100 millioner subs. Der går noget tid nu. Og så for 15 millioner kan vi hyre en til editor. Det har vi altså lige om lidt. Det kan vi ikke helt endnu. Og kameraet, det kan vi godt lige købe. Hvor kan vi så se her nu? Med det til PC-shoppen. Okay, og lige husk at tage nogle selfies her. Med 15.000 subs. Det giver noget mere nu. Så man kan egentlig bare rende rundt og trykke på den der. Tag selfie og pose, så giver det en del subs. Nu har vi også 15 millioner. Så kan vi hyre en editor. Så der er 3 stykker på. Altså nu er nogle computer, de har. Så jeg stikker med. Og jeg får købt en main til. Slup de sidste penge her. Og så er det bare afsted. Halløj. Kommer vi igen. Altså, det er flere forskellige computer her. Og en til 381.000. Jeg vil ikke sige, det ligner en computer, men så skal vi tage. Vi kan også tage den der kæmpe der, men vi skal selvfølgelig også over til skærm og noget andet her. Så jeg tænker faktisk at tage den der. Så i stedet for den der computer her nu, får den der kæmpe kugle. Og stol, der tager vi den der space-agtige. Det er nu en opgradering, vi får nu. Musbot, det kan jeg også godt opgradere. Så tager vi altså. Og den der space, den ser altså også nice ud. Det er noget større end den der. Den lille der, vi havde før. Og muset, tror vi, tager den der lavagtige. Den der ligner mest guld. Og tastatur, der tager vi den der. Altså, nu er sætter vi får nu. Og mikrofon, der køber vi den der, fordi god lyd, det er altså sindssygt vigtigt. Så nu bliver vores video endnu bedre. Og i stedet for det der Galaxy-bord der, så ser glasbord altså meget nice, men altså, det der, det synes jeg ser endnu federe ud. Men det er lige 400.000 dollars, der vi ikke råd til, men hvis vi løber tilbage og lige henter nogle penge, så kan vi altså, jeg godt købe det. Eller måske den der. 1.000 dollars, eller hvad hedder det, 1 million dollars, tror jeg ikke går. Altså lige, jeg flyver tilbage. Man kan også købe ting her på toppen. Okay, nice. Det havde jeg faktisk ikke set, så nu kan vi købe endnu flere ting. Købe en DJ. Så er der en DJ der. Super. Og så er der fester nu. Og så står de og fester der i 40 sekunder mere. Okay, nice. Der er godt nok mange meters, men der er ikke noget at sige til. Det er totalt metersfest. Bunch shop. Okay, så kan man købe op her. Og lige købe en seng. Det tror jeg er ret vigtigt. Altså, nu har jeg tænkt det der. Så lige, vi skal op på den. Det var noget bedre. Okay, så er der sådan et der område, man kan slappe af. Oh,
der kom noget der. Og nu slutter festen altså. Så er de væk igen. Vi begynder altså lige nu heroppe. Altså ret fedt. Og så er de en lam, der altså brugt alle pengene nu. Så er de ned igen. Og der er altså 1 million der. Nice. Så er de tilbage til PC-shop, fordi de skal så hen og have købt det der bord der. Så vi kan altså ikke købe de der to der. Så vi tager den der. Vi kommer til at hjælpe dem helt lidt nu. Det ser meget fedt ud. Så er det ellers bare tilbage igen. Vi flyver op. Vi køber en plakat her. Nice. Køb en til. Og skal vi have en til af pengene? Der er faktisk guld den der. Og det her kunne vi også godt bruge. Så er der sådan et spilmaskine. Og så har vi et TV der. Og konsol. Det er en PlayStation 5 PC. Og køb en til konsol. Så får vi så en Xbox set ud til. Et badværelse. Det skal vi lige have opgradet en gang. En vaske er altså ikke nok. Og en til gang, så får vi sikkert et bad. Yep. Gør vi også. Så vi har et meget fedt område heroppe nu, vil jeg sige. Og så skal vi købe en til her. Okay, en helikopterpal for 1 million dollars. Det skal vi nok få. Og derude, der kan man se navnet på bygningen. Så hvis vi prøver at hoppe ud her, så kan man se, der står YouTube Golden Jay. Så hvis man spiller sammen med andre, så man kunne se deres hus rundt om. Vi også kommet op på 31 millioner subscribers nu. Vi skal helt klart have opgraderet alt sammen. Den der 100 millioner af playbond der. Det er spændende at se, hvordan den ser ud. Vi får opgraderet herover. Der har vi flint nok. Det skal vi også have. Okay, nice. Og flere penge. Super. Så hvis vi går hen til hackeren her. Hvad sker der så, hvis vi tager den der med at hacke andre spillere? Så hvis der har været andre spillere inde på serveren, så kunne man tage 1% af deres subscribers. Okay, men lad os lige prøve at tage den anden gang. Den der 349.000 subs, så kommer man tilbage igen om 3 minutter. Vi har også 800 diamanter nu. Så kan vi åbne en til vall. Lad os se. Nice. Jeg har faktisk ikke været inde og se, hvad der er inde. Altså, jeg får dem der, og en diamant, vi kan samle op. Og vall 2, og der er også en diamant, så er der endnu bedre våben. Hvis man bare har en sammen med andre, så tror jeg, at ikke man kunne være i fred. Så det er bare godt at gå. Jeg skyder og beskytter sig selv. Og 500 diamanter, så med den her guld vall her. Okay, det er så brugt 1000 diamanter til næste, men lad os se, hvad der er herinde. Men der kan man få en sniper. Det kunne altså være ret sjovt at snipe, når der bare står helt stille. Zup. Så har vi 1 million dollars, og vi skal faktisk hen og opgradere, hvad det skærmen. Det går da ikke at have sådan en enkelt skærm der. Lad os lige komme hen til PC-shop en til gang. Så tror jeg da nok lige, vi skal have 2 skærme. Altså sindssygt ret at have. Sådan der. Så lad os lige gå hen og optage nogle flere videoer. Og det er helt nyt setup. Det går meget hurtigt nu, kan jeg se. Selvom jeg tror, jeg skal have fat i den. Jeg er helt stor PC derovre, fordi det ser ud til vores recording. Det kan altså godt gå en lille smule hurtigere. Det er den, der er langsom stemme. Super. I snup de der penge der, så ser vi, at vi kan komme ind og købe en helt dyr computer. Jeg kan ikke huske, hvad den koster, men så er det så til næsten 900.000 dollars. Så lad os lige få købt den. Super. Og så har vi altså den bedste computer nu. Så lad os lige prøve at gå ind og optage en til gang. Så hvis vi trykker her, så optage. Så jeg følger stadig det, at samfarten optager med. Så vi er på 30 videoer nu. Så lad os lige få et livestream lidt. Meget godt at gøre en gang imellem. 5.000 nye subs. 5.000 igen. Det giver altså jeg også ret godt. Og hvis der sidder nogen af jer derude, der godt kunne tænke at blive YouTuber, så det bedste at gøre det altså, jeg upload videoer. Det man skal fokusere allermest på. Så upload regelmæssigt. Det er altså også en rigtig god ting at gøre. Sådan så det kan være alt for forskelligt. Sådan så der kommer en video i morgen. Så kommer en video om 7 dage. Kommer en video om 2 måneder. Kommer en om et halvt år. Kommer en om 2 dage. Det går altså ikke, fordi man skal have sådan en fast schema. Det er det bedste i hvert fald. Men lad os lige trykke igen stream. Lad os se. 5.000 dollars. Er der noget, vi kan købe for enden? Ikke sikkert. Ikke noget i garagen her. Det er altså halvvejs nu. Vi starter den fest igen. Tror vi venter med. Og her er der altså heller ikke noget. Så er det altså på toppen, vi købte den der helikopterpad der. Lad os lige prøve at købe den. Vi skal bare lige ned og have nogle flere penge. Lad os lige slup dem der. Sådan der. Nu er vi rød. Lad os lige tage top igen. Og så få købt den der helikopterpad. Nice. Og så kan man altså tage helikopteren sikkert. Ja, det kan man også. Og så man kunne flyve rundt. Vi lige se byen en gang. Og vi herover, der er der outfits. Og lad os lige prøve en anden gang og se, hvad det går ud på. Hvis jeg går ud her, der kan man købe den for 4 millioner dollars. Man kan vist ikke gå derind. Nej, det kan man ikke. Eller ellers vi har her nogle huse og sådan lidt. Så lige op på taget igen. Så vi kan lande den der. Jeg tror godt, vi kan. Så går vi af her. Men nice. Man kan også respawn helikopteren. Prøv at komme til at lande på, men vi lander altså meget godt. Vi må hellere lige få de der laser på igen. Hvad hvis jeg løber igennem, kan det? Det kan jeg godt, men jeg tror, hvis andre løber igennem dem, så vil de enten dø eller tage skade i hvert fald. Og hvis vi går op til pet shoppen her, lad os se. Nu kan jeg så købe pet, ser du til. Så hvis vi prøver at trykke på den der, hvad er det så for en? Ah, der. Så er der altså sådan en der like-knap, der følger efter en. Okay, spændende. Så vender lige om, at hvis I ikke har gjort det, husk at like videoen med 800.000 dollars. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde en bil, vi kan købe. Den rød der til 3,7. Okay, lad os ikke købe nogle af dem endnu. Vi har ikke nok penge. Og vi kan faktisk købe den her grund af for 2,6 millioner. Det er ret fedt at prøve. Så er det altså fedt ud vores YouTuber sted her. Lige gå til poolen en gang. Slap af. Det er så vigtigt at gøre. Bare lige nyde det gode vejr. Jeg er på vej sammen med min indjørning der. Inden jeg hopper ned i den. Jamen, jeg sidder på den. Sådan der. Og det var nok pool for mig. Så det ind igen. Så herover det altså, jeg ved, man så køber nogle af de der forskellige ting der, som jeg viser. For eksempel den der YouTuber outfit. Så der er gamershop derovre. Der får man altså forskellige ting per, der kan man sige, per sekund. Og vi har også over 1000 diamanter nu, kan jeg se. Lad os lige prøve at gå ned til vaulten hernede. Det er 1999. Hvis man kan få lige en lille smule ting nu. Jeg tror faktisk, det var 1000. Og vi kan aktivere den der portal der.
Skal vi gøre det, eller skal vi købe den der shop derovre? Jeg ved det virkelig ikke med den. Og ellers så starter vi med at aktivere portalen. Sådan der. Lad os se. Brug portal. YouTuber King. Lad os se en kæmpe guldtrone. Okay, det var fedt nok. Lad os se. Så kan man altså claim den her. Så hvis der var andre inde på serveren, så ville altså stå, at jeg havde været her. Okay, det er altså ret nice. Så kan man altså spille det mod sine venner. Så sidder Midas på toppen. Lad os bare gå tilbage igen. Så ind i portalen her. Super. Jeg er egentlig til flere grunde. Okay, det kan jeg ikke. Så hvis jeg kunne det, så alt det bare blev fjernet. Det var lidt smule lavligt. Lad os lige gå live lidt og så bare livestream. Prøv at finde også nogle flere subscribers, så vi nærmer os lige 100 millioner, som vi er meget tæt på. Og så hvis vi lige skifter scene en gang, så vi går hen til den her danse her. Og hvad får vi så her, hvis vi danser? Lad os se en gang. Donationen er på $100, så har vi det subs og sådan noget, det ser ud til at være. Ligesom på livestreamen. Okay. Lad os lige gå hen og optage nogle flere videoer, fordi vi er altså så tæt på de 100 millioner nu. Det er helt vildt. Sådan der, så har vi altså lavet 40 videoer nu. Jeg tænker lige, vi kan nå en til video. Jeg tror, vi skal gå live, fordi så skal vi så fejre de 100 millioner subs. Så lige redigere den her. Sådan der. Og så upload den. Det går rimelig hurtigt. Super. Så skal jeg så bare lige have streamet, fordi nu er vi altså på 95 millioner subscribers. Man har altså kun 5 millioner mere. Så har vi ramt de 100 millioner. Og så kan vi få den der playbutton over til vores højre. Man har altså kun 2 millioner nu. Det går sindssygt stærkt. 1 million mere. Så er vi på 100 millioner. Lad os se, om vi kan ramme det. 3, 2, 1. Let's go. Så er der 100 millioner subscribers. Sindssygt. Og så tak til alle, der følger med. End stream. Og så lige prøve at gå hen, og jeg får opgraderet den der. Lad os se en gang. Nice nok. Så er der så sent på 500 millioner. Det må næsten være den sidste, så. Skal jeg lige prøve at se, hvordan den ser ud? Så tror jeg nok, jeg skal. Jeg har faktisk 1 million der. Så lige snup dem, og så går hen, og jeg køber den her shop herovre. Det koster altså 2,6. Så nu køber vi den, så vi kan gøre den endnu bedre. Sådan der. Så har vi altså den her PC-shop nu. Vi kan faktisk se, at vi har nok diamanter nu til at gå ned og åbne den der sidste vault der. Lad os lige prøve at gå ned en gang. Så åbne den her 1999 diamanter. Så har der bare været noget sindssygt loot. Hvad er det så? Det er super speed. Hvis jeg tager lidt på, så bevæger jeg mig endnu hurtigere. Hvis jeg prøver at gå ud her, i fjerne det der laser der. Ikke så har løbe igennem. Så kan jeg bare løbe sindssygt stærkt rundt. Okay, det er ret nice. Jeg skal løbe ind i bilen der. Der sker ingenting. Jeg er så hurtig. Det er helt vildt. Så lige løb ind igen. Jeg har altså også 3 millioner, vi lige kan hente der. Så har vi 4 millioner i alt. Lad os lige komme hen og købe nogle af de andre ting. Det koster shop her. Det koster 8 millioner. Det bliver ikke lige den. Og vi så herovre står til 4.250.000. Kan vi godt købe med den. Mangler lige 200.000. Så skal vi ind og hente. Sådan der. Så er det tilbage igen. Og så kan vi købe det. Lad os lige få købt den her grund her. Sådan så vi kan få lidt flere subs. Nice. Lad os lige sætte os og lave endnu flere videoer. Video nummer 100. Let's go. Okay, nu har vi endelig råd til den der bil derovre, der er guld. Den skal jeg så meget have. Det er den der. 9 millioner. Så er det altså vores bil nu. Og hvis jeg så lige prøver at gå hen til den, så står der, vi kan trykke for at køre den. Okay, nice. Så kan man altså køre rundt i en guldbil. Det ser sindssygt fedt ud. Jeg tror ikke, man kan køre rundt ind med den. Jeg beklager. Så lige tilbage igen. Nice. Nu er vi altså så tæt på 500 millioner subs, så hver gang jeg trykker på den her selfie-knap, så får vi altså 450.000. Og jeg en 20 millioner dollars, dem skal vi ud og bruge bagefter. Og så kan vi altså købe den der carshop derovre. Det tænker jeg faktisk at gøre, at imens vi venter, lige snup pengene, og skal vi altså derover til. Og så for at tage godt med selfie'er, den koster altså 8 millioner, så den skal vi altså lige have købt. Sådan der. Nice, så har vi altså også den. Og hvis vi så går ind og kigger her, så har vi altså alle ting i byen her. Det er sindssygt nice. Bare fordi vi kan, så vi lige prøve at købe alt det dyreste setup. Så lad os prøve at købe den der musmod der. Der er så i forvejen, der er glemt. Men lad os prøve at købe det der bord til 2 millioner. Okay. Og så skal vi lige have købt det der tastatur. Så bliver det altså lige skiftet ud, så passer det til musen. Og så har vi altså alle de dyreste ting herindefra. Så kan vi lige prøve at tage op i træet her. Så går vi ind og køber den der. Den koster altså 5 millioner. Så har vi den der med nu. Den ser meget federe ud. Så hvis vi nåede sådan rigtig langt med den. Det har godt nok også taget en del tid. Vi mangler altså kun 10 millioner subs nu. Ja, så tæt på 5 millioner nu. Det bliver så spændende, hvordan den kommer til at se ud. Vi nærmer os. Meget tæt på nu. Kom så bare den sidste million. Lidt til trøje, så vi lige vil være der nu. Vi skal endda skynde os at livestream. Vi når det. Stream. Har vi altså 500 millioner subscribers der. Hvis vi trykker end stream, så skal vi så lige hen og købe den der. Lad os se, hvordan den ser ud. Køb. Okay. Den lavaskulptur, sådan et kæmpe lagt på, ligesom den, der følger efter os. Okay, sindssygt. Du har altså låst op for alt sammen. Bare har jeg hele byen. Det er mega fedt. Og hvis du kunne lide den her slags video, så giv den et kæmpe stort like. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du med. Vi ses i næste video.